er det, vi laver? Vi følger efter Volt-bud, for at sikre os, at de får Pepsi med på deres takeaway. Ved Volt godt det? Det ved du godt. Okay. Så er der Volt. Og så er der Pepsi. Det er herovre. Ja, hun er her stadigvæk. Vi kommer med Pepsi. Tak. Det er den perfekte kombi. Det er ligesom os to. Har du trykket på knappen?